I den her video, det vil jeg vise, hvordan man broderer franske knuder. Her der har jeg brugt franske knuder til at lave midten på en blomst ved at lægge dem helt tæt. Jeg har troet min nål her og bundet en knude for enden, og her der broderer jeg altså med 6 deltråde. Så går jeg ind fra bagside til forside, der hvor jeg gerne vil have min franske knude skal være. Trækker igennem, sikrer mig, at min knude holder, sådan der. Og så skal jeg altså i gang med at sno min tråd omkring min nål. Og jeg synes, du skal prøve dig lidt frem, hvor mange snoninger du synes er pænt. Jeg prøver her at sno 2 gange omkring min nål. Så snor altså 1, 2, og så holder jeg lige fast på tråden her, sådan så at de her snoninger bliver ved med at ligge stramt omkring min nål. Så går jeg tilbage til, fra forsiden til bagsiden her, lidt ved siden af, hvor at jeg kom op. Og den kan godt være lidt stram at få igennem her, sådan der. Og jeg holder stadigvæk fast på min ende her, sådan så at det ligger pænt. Sådan der. Så ser min franske knude altså sådan her ud. Og man kan jo enten lægge dem helt tæt, sådan som jeg havde gjort på blomsten, jeg viste før, eller hvis man skal bruge dem til noget andet, lægge dem lidt fra hinanden. Så nu prøver jeg lige igen lidt væk fra. Kommer op fra bagside til forside. Sådan der. Og igen snor jeg. Vi kan prøve at gøre det 3 gange her. 1, 2, 3 gange. Og holder lige fast, sådan så at snoningerne bliver liggende stramt omkring nålen, stikker tilbage lidt ved siden af, hvor jeg kom op, og ser om jeg kan få den lidt bedre igennem den her gang, sådan der, og slipper sådan der.